Her skal du høre lidt om, hvordan man opsætter en dampspærre. Og det du skal bruge, det er selvfølgelig selve dampspærren. Og det du skal være opmærksom på er, at sådan en dampspærre her er specielt fremstillet til det formål her. Man kan ikke bare bruge sådan noget malerafdækningsplastik eller sådan noget. Det skal være en dampspærre som denne her. Udover det, så skal du bruge en fuge til at forsegle ud mod væggen. Du skal bruge en tape til samlingerne. Sådan en klipsepistol til at opsætte dem med. Og så selvfølgelig en god skarp kniv til at skære dampspærren til med. Den her dampspærre, den er 4 meter, når man folder den ud. Så den ene afstand, den er i hvert fald god nok, så det er kun bredden, jeg lige skal bruge her. Og måske kunne jeg også lige fortælle dig, hvorfor det er, at man skal sætte en dampspærre op overhovedet. Og hvor det er, den skal sidde henne. Den skal nemlig altid sidde på den varme side af isolationen. Og hvorfor? Det er for at undgå kondens inde i din konstruktion. Luften indendørs bliver fyldt med fugt. Hvis det lige pludselig rammer en kold overflade, så er det ligesom en colaflaske på en sommerdag, så kommer kondensen ud på siden, og det vil vi ikke have inde ved vores træværk. Meningen med sådan en dampspærre er altså, at den skal være 100% tæt. Så tjek lige loftet for små søm og sådan noget, der stikker ud. Det skulle nødig være det, der gjorde den utæt. Og så handler det altså om at få den op, og der er det smart at få det til at hænge en 10-15 cm ned hele vejen rundt. Når nu du kommer med det loft bagefter, så har du lidt dampspærre ud nede under det, som du kan skære af til sidst. Når den første klip sidder ude i hjørnet, jamen så giver det jo sig selv. Så begynder det at ligne noget her. Og nu kan man sige, jeg vil godt have, at det hænger en 15-20 cm ned. Her er der lidt for meget, så det tror jeg lige, jeg skærer af. Og når jeg har gjort det, så mangler jeg faktisk kun lige at lægge en fuge hele vejen rundt. Hvis du har nogle samlinger eller nogle skader i sådan noget dampspærre her, så kan du bruge en dampspærretape til at lægge over, så er det i hvert fald fikset. Det har jeg ikke her, fordi den her den kunne nå hele rummet, så det slipper jeg for. Men det sidste, jeg mangler, det er at lægge fuge så langt op på væggen som muligt. Og når du har lagt fugen, jamen så skal du trykke din dampspærre fast i fugen hele vejen rundt. Og grunden til, at man overhovedet lægger en fuge herude, jamen det er jo fordi, at det her skal jo være tæt. Og ved du hvad? Når det er klaret, jamen så er den fikset.